du også, det er for dårligt? Skriv et postkort til Danmarks politikere og hæng din mening til tørre på Christiansborg. Her kan du se, hvad Gia A. på Kildemarkskolen har skrevet. Tænk, hvis det var dig, der ikke gik i skole. Alle børn har ret til at gå i skole. I ville ikke kunne være politiker, hvis I ikke havde gået i skole. Mange hilser fra mig. Jeg hedder Sejl, og jeg er 10 år gammel. Og jeg har tegnet om Rose. At hun sad ved de her bambus, fordi gider hun ikke at have. Hun sidder på rigtige møbler. Hey politikere, hør lige her. Baby, I will love you.